Paul. Oh, like we'll get Paul. Yeah. From Vendor, Paul. Yeah. Oh, that'll work. Mm. Er det kraftigt? Ja, alt tæt, ikke? Ja. Er der aircon i den her? Ja. Temperaturen er perfekt. Ja, udenfor. Ja. Ja, det skal være sådan her, som det er nu. Der er lige lidt koldt nogle gange med den. Ja, vinden. Koldt, ja. Jeg skulle have haft en lange ærmet skjorte med. Jeg har kun til den lidt en lettere ulden skjorte. Er det pølsemand? Hvad siger du? Det er pølmand, der spiller musik. Nå, der er ikke så meget på lager. Hjælp. Der er den der. Der er affelkuglen der. Skal vi bare sætte os her så? Jeg kommer med en dukter. Und ich so. Und du bist så. Paul har været på bjergvandring. I sump. Han har fået dagens motion. Ja. Sådan er det jo. Ja. Når man hellere vil lande nede end op. Når man ikke kan flyve.